Hej, det er Henrik fra Midtjysk Version. Jeg vil lige prøve at lave en guide til, hvordan man skriver under med digital signatur. Det er sådan, at I vil få en mail fra mig, og så vil der være et link direkte i den, og den trykker man bare på her. Så kommer man ind i sin Internet Explorer eller browseren, og så skal man logge på med sit NemID. Nu sætter jeg lige noget over for bruger-ID'et, som jeg kan se, hvad mit bruger-ID er. Og ellers så skriver man bare sit bruger-ID og sin kode, ligesom når man logger på netbank. Og så kommer der en nøglefil, der spørger efter eller sit nøglekort, og så skriver du selvfølgelig bare det ind. Og så må jeg se, om jeg har ramt det rigtigt. Det her jeg vist. Så logger den ind. Og det kan godt tage lidt tid, som I kan se. Så ligger der selve regnskabet til godkendelse. Så kigger man alt det igennem, I ligesom skal gå nu. Det her det er et tomt regnskab, ikke? Og så skal man ligesom sige OK til det. Og det er så her, man skriver under på det. Så trykker man der, og så skriver man under. Og så kommer man ligesom ind til sit bruger-ID til gang. Hernede er det så. Og så skal man lige trykke ens kode igen. Og så skal man lige ned i bunden af skærmen. Og det. Så trykker jeg bare Enter for at komme videre. Og så en nøglekort igen. Så finder jeg lige det. Og sådan der. Og godkendt. Og så har man simpelthen skrevet under på sit regnskab, og så trykker man bare godkend og send. Og så kan man så spørge den, om man vil hente dem direkte ned, eller man vil have dem sendt til sin e-mail. Og så vil jeg bare trykke på at sende til e-mail, og så bliver de sendt til sin e-mail, de her dokumenter. Ja, jeg siger tak for denne gang. Vi snakkes ved. Hej.